Hej, mit navn er Julie, og jeg lærer dansk. I dag vil jeg fortælle om min dag på markedet. Det er en enkel historie, og du kan læse den for at lære dansk. Undervejs forklarer jeg nogle ord let og tydeligt. God fornøjelse. Det er en solrig morgen, og jeg står tidligt op. Solen skinner gennem vinduet, og jeg føler mig glad. Efter jeg står op, går jeg i køkkenet og spiser morgenmad. Jeg spiser brød med smør og drikker en kop te. Morgenmaden giver mig energi til dagen. Derefter tager jeg min jakke på, tager min taske og forlader huset. Jeg går til fods til busstoppestedet. Et busstoppested er et sted, hvor man venter på bussen. På gaden ser jeg mange mennesker. Nogle går på arbejde, andre følger deres børn i skole. Bussen kommer til tiden. Det betyder, at den kommer på det rigtige tidspunkt. Jeg stiger ind og sætter mig ved vinduet, fordi jeg gerne kigger ud. Mens bussen kører, ser jeg huse, butikker og træer. Efter få minutter står jeg af og går hen til markedet. Markedet er et sted, hvor mange sælgere tilbyder deres varer, altså ting, de sælger. Markedet er allerede meget fyldt. Der er mange mennesker, og der er larm. Jeg hører stemmer, latter og samtaler. Jeg ser mange boder. En bod er et bord eller et lille sted, hvor man kan købe ting. Der er boder med frugt, grøntsager, brød og blomster. Frugt er for eksempel æbler, appelsiner eller bananer. Grøntsager er for eksempel tomater, gulerødder eller salat. Farverne er meget smukke, og jeg dufter frisk frugt. En duft er en lugt. Jeg går langsomt gennem markedet og kigger mig omkring. Jeg er lidt nervøs, fordi jeg lærer dansk og vil tale med folk, men jeg glæder mig også. Markedet er et godt sted at øve dansk, fordi man hører og taler mange ord. Jeg tænker, i dag er en god dag til at lære, og jeg går videre mellem boderne. Jeg går videre gennem markedet og standser kort ved en bod med grøntsager. Der ser jeg tomater, gulerødder, agurker og salat. Tomaterne er røde og skinner i solen. Jeg hører en kvinde ved siden af mig sige, disse tomater ser meget friske ud. Ordet frisk er vigtigt, når man køber ind, fordi det betyder, at maden er god og ny. Jeg tænker, at jeg også vil købe grøntsager. Sælgeren kigger på mig og spørger venligt. Kan jeg hjælpe dig? Jeg svarer, ja, tak. Jeg vil gerne have tomater og gulerødder. Det er en nyttig sætning, når man vil købe noget. Kvinden tager grøntsagerne og spørger, hvor meget vil du have? Jeg siger, 1/2 kilo tomater og 1 kilo gulerødder. Tak. Halvt kilo betyder halvdelen af 1 kilo. Hun vejer grøntsagerne, lægger dem i en pose og siger prisen. Jeg betaler og siger, mange tak. Mange tak, siger man, når man vil være ekstra høflig. Sælgeren smiler og ønsker mig en god dag. Jeg ønsker hende også en god dag og går videre. Med mine poser i hånden føler jeg mig tilfreds. Jeg har talt dansk og brugt vigtige ord. På markedet ser jeg mange mennesker med tasker og kurve. En kurv er en beholder, hvor man lægger sine varer. Nogle går hurtigt, andre står stille og taler med sælgerne. Jeg hører ord som billig, dyr, lækker og nok. Disse ord hører man ofte, når man handler. Jeg mærker, at jeg forstår mere og mere. Det gør mig modig. Jeg stopper kort, trækker vejret dybt og ser mig omkring. Markedet lever, og jeg er en del af det. Jeg går langsomt videre og ser en bod med brød og kager. Duften af frisk brød er meget dejlig, og jeg bliver sulten. Bag boden står en ældre kvinde med et forklæde. Et forklæde bruger man ofte, når man arbejder med mad. På bordet ligger brød, boller og kage. Et brød er stort, en bolle er lille. Jeg stiller mig i kø og venter kort. At vente er normalt på markedet, fordi mange køber ind. Så er det min tur, og kvinden ser på mig. Jeg siger venligt, goddag. Hun svarer, goddag. Hvad vil du købe? Det spørgsmål hører man ofte, når man handler. Jeg tænker kort og siger,
Jeg vil gerne have et brød og 2 boller. Tak. Kvinden nikker, tager brødet, lægger det i en papirpose og tæller bollerne. Hun siger prisen, og jeg betaler med det rigtige beløb. At betale præcist betyder at give det helt rigtige beløb. Kvinden takker, og jeg ønsker hende en god dag. Med brødet i tasken går jeg videre. Jeg tænker, at jeg har hørt mange nyttige ord i dag. Ord som købe, betale, vente, vælge og pakke er vigtige til hverdag. Jeg ser familier med børn, ældre mennesker og unge folk. Alle køber noget, taler, ler eller går videre. Jeg føler mig mere sikker end i begyndelsen. At tale dansk gør mig mindre bange, og jeg mærker, at øvelse hjælper. Jeg går forbi en blomsterbod og stopper kort, fordi farverne er meget smukke. Blomsterne er gule, røde og hvide. Mange mennesker køber blomster til hjemmet eller som gave. Jeg ser endnu en gang ud over markedet og går langsomt videre med min indkøb. Jeg stopper nu foran blomsterboden, fordi jeg virkelig kan lide blomsterne. Sælgeren ordner netop roser, tulipaner og solsikker. Roserne er røde, tulipanerne gule, og solsikkerne er store og lyser i solen. Mange mennesker bliver her og kigger. Blomster er meget populære på markedet. Jeg hører en kvinde sige, disse blomster er virkelig smukke. Jeg nikker og tænker, at hun har ret. Sælgeren ser på mig og spørger, vil du købe blomster? Jeg svarer, ja tak, hvad koster en rose? Hun siger, en rose koster 15 kroner. Prisen er god, og jeg beslutter mig hurtigt. Jeg siger, så tager jeg en rose, tak. Tag er et vigtigt ord, når man handler. Sælgeren klipper rosen, pakker den i papir og giver den til mig. Jeg betaler og siger, mange tak. Hun smiler og siger, det var så let. Med rosen i hånden føler jeg mig meget tilfreds. Jeg har igen talt dansk og forstået det hele godt. Jeg går videre over markedet og søger et roligt sted. I kanten af markedet ser jeg en bænk. En bænk er et sæde, ofte af træ eller metal. Jeg sætter mig kort, fordi jeg bærer mange poser. Rundt om mig sidder andre mennesker. Nogle spiser noget, andre drikker kaffe eller taler sammen. Jeg hører mange samtaler og kendte ord. Jeg tænker over, hvor meget jeg allerede har lært i dag. Ord som bod, pris, kilo, pose, frisk og billig er nu klarere for mig. Markedet er ikke kun et sted at handle, men også et sted at lære. Da jeg næsten vil gå, hører jeg pludselig mit navn. Jeg vender mig om og ser min veninde Anna mellem boderne. Hun vinker til mig og smiler. Jeg bliver meget glad, for jeg havde ikke forventet hende. Jeg går hen til hende og siger, hej Anna, dejligt at se dig. Hun siger, hej Julie, jeg handler også lige nu. Vi står stille og taler lidt. Anna spørger der mig, hvad jeg allerede har købt. Jeg viser hende mine poser og siger, at jeg har købt æbler, grøntsager, brød og en rose. Hun siger, at hun stadig gerne vil købe ost. Ost er et mejeriprodukt og meget populært. Vi går sammen til en ostebod. Sælgeren hilser os venligt og spørger, hvad skulle det være? Anna svarer, jeg vil gerne have et stykke ost, tak. Et stykke er en lille mængde af noget. Sælgeren viser forskellige slags, og Anna vælger. Mens hun betaler, lytter vi til samtalen og lærer nye ord. Derefter går vi nogle skridt og taler om vores dag. Anna siger, at hun også ofte øver dansk på markedet, fordi folk er åbne. Jeg er enig og siger, at det har været lettere at tale i dag. Vi griner og føler os begge godt tilpas. Før vi siger farvel, der siger vi ses snart og ønsker hinanden en god dag. Da jeg går videre, er jeg glad for at møde min veninde, for fælles snak gør læring sjovere. Efter en kort pause rejser jeg mig igen og går langsomt mod busstoppestedet. Jeg forlader markedet langsomt og går i retning af stoppestedet. Mine poser er lidt tunge, men jeg føler mig godt tilpas.
På vejen ser jeg små butikker og caféer. Nogle mennesker sidder udenfor og drikker kaffe. Andre går hurtigt forbi. Byen er levende, og jeg er midt i det hele. Ved stoppestedet står allerede nogle personer. Nogle kigger på deres telefon, andre taler stille sammen. Jeg stiller mig til og venter. Bussen kommer efter et par minutter. Da den standser, stiger folk ind. Jeg stiger også ind, viser min billet og finder en plads. En billet skal man have for at køre bus. Jeg sætter mig ved vinduet og lægger mine poser ved siden af mig. Mens bussen kører, kigger jeg ud. Jeg ser gader, huse og mange mennesker. Jeg tænker på markedet og på samtalerne der. Jeg har stillet spørgsmål, forstået svar og selv talt. Det gør mig stolt. At bruge dansk i hverdagen er ikke altid let, men det hjælper meget med at lære. I bussen hører jeg samtaler fra andre passagerer. Nogle taler højt, andre stille. Jeg forstår enkelte sætninger og ord. Det giver mig en god følelse. Efter et stykke tid stopper bussen ved mit stoppested. Jeg rejser mig, tager mine poser og stiger af. Jeg går ned ad gaden til min lejlighed. Hjemme sætter jeg indkøbene på bordet. Jeg pakker alt ud og kigger igen på det, jeg har købt. Æblerne ser gode ud, grøntsagerne er friske, brødet dufter lækkert, og rosen er meget smuk. Jeg er tilfreds med mit køb og med mig selv. Jeg går i køkkenet og sætter langsomt varerne på plads. Jeg lægger frugten i en skål og grøntsagerne i køleskabet. Et køleskab er en maskine, der holder mad kold. Brødet lægger jeg på bordet, og rosen sætter jeg i en vase med vand. En vase er en beholder til blomster. Mens jeg ordner alt, tænker jeg på de ord, jeg har hørt og brugt i dag. At ordne betyder at lægge tingene på deres plads. Jeg mærker, at mange ord nu er lettere for mig. Derefter sætter jeg mig ved bordet og laver en kop te. Jeg er lidt træt, men tilfreds. Jeg drikker teen langsomt og kigger ud af vinduet. Udenfor går mennesker forbi, og jeg hører svage lyde fra gaden. Jeg tager min notesbog og skriver nogle sætninger om min dag. At skrive hjælper mig med at huske nye ord. Jeg skriver ord som marked, sælger, pris, betale, frisk og venlig. Så laver jeg enkle sætninger med disse ord. For eksempel skriver jeg køber frugt på markedet. Sælgeren er venlig. Æblerne er friske. Derefter læser jeg sætningerne højt. At læse højt hjælper med at tale. Jeg hører min egen stemme og prøver at tale klart. Det giver mig sikkerhed. Jeg mærker, at det tager tid at lære dansk, men hver dag giver lidt mere. Om aftenen laver jeg noget enkelt med grøntsagerne fra markedet. Mens jeg laver mad, tænker jeg igen på dagen og smiler. Det var en god dag, fordi jeg oplevede meget og hørte og talte meget dansk. Efter maden rydder jeg køkkenet op og vasker op. Service er tallerkener, kopper og bestik. Mens jeg vasker, tænker jeg roligt over dagen. Jeg husker stemmerne på markedet, spørgsmålene, svarene og de mange mennesker. Jeg mærker, at jeg er mindre bange end før. Før var jeg bange for at lave fejl, men i dag ved jeg, at fejl er normale. Alle laver fejl, når de lærer et nyt sprog. Det vigtige er, at man taler og lytter. Senere sætter jeg mig i sofaen og hviler mig. Jeg tager min telefon og lytter til en kort dansk lydfil. En lydfil er en optagelse med stemmer eller musik. Jeg lytter nøje og prøver at forstå ordene. Jeg forstår ikke alt, men jeg genkender mange kendte ord. Det motiverer mig. Motivation betyder, at man har lyst til at fortsætte. Derefter åbner jeg min notesbog igen og skriver nye sætninger. Jeg skriver om markedet, om indkøb og om mine følelser. Følelser er for eksempel glæde, frygt eller stolthed. Jeg mærker, at jeg er stolt. Jeg har brugt dansk hele dagen uden at lægge mærke til det. Det er et godt tegn. Senere slukker jeg lyset og går i seng. Jeg er træt, men tilfreds.
I sengen tænker jeg kort på i morgen. Måske går jeg igen på markedet eller i en butik. Jeg ved, at jeg vil øve videre. Hver dag lidt. Med denne tanke falder jeg i søvn og glæder mig til næste dag. Før jeg falder i søvn, tænker jeg igen på min dag og på alt, hvad jeg har oplevet. Jeg mærker, at man ikke kun lærer dansk fra bøger, men også fra mange små øjeblikke i hverdagen. Samtaler på markedet, korte spørgsmål, enkle svar og venlige ord hjælper mig meget. Måske har du også lært nye ord, mens du læste, eller genkendt gamle ord. Du kan forestille dig, at du selv er på markedet og handler. Du kan sige spørgsmålene lavt eller højt, for eksempel. Hvad koster det? Jeg vil have 1 kilo æbler. Så kan du øve dansk aktivt. Hvis du vil, kan du også tænke på dine egne indkøb eller skrive om dem. Hvilke ord kender du allerede, og hvilke vil du gerne lære? Læring virker godt, når man er nysgerrig og ikke er bange. Jeg vil gerne takke dig, fordi du har læst min historie. Tak fordi du tager dig tid til at lære dansk. Hvert lille skridt er vigtigt. Bliv ved, øv videre og vær stolt af dig selv. Jeg bliver glad, hvis du følger mig på denne vej.